Hej, jeg hedder Tony. Jeg ejer Food Diagnostics. Vi tilbyder Danmarks bedste udbud af innovative produkter til hygiejnekontrol til fødevareindustrien og produktkontrol inden for mikrobiologi og biokemi. Vores speciale er hurtige metoder, der giver dig et hurtigt og præcist svar. Gennem tæt samarbejde med internationale virksomheder og forskningsmiljøer er vi på forkant med den nyeste viden. Vi ønsker at være det kompetente, uafhængige alternativ, der tilbyder en løsningsorienteret tilgang til styrkelse af fødevaresikkerheden. Den foretrukne leverandør på baggrund af viden, kvalitet, service og innovation. Styrke fødevaresikkerheden gennem udbredelse af ny teknologi og viden om nye trusler. Vi er mere end et forhandlerled. Vi analyserer og rådgiver om løsninger, der giver en sikrere, hurtigere og mindre arbejdskrævende produktion. Læs mere på fooddiagnostics.dk